Humlegården er en moderne avlsbesætning inden for kødkvægsracen Limousin. Humlegården har i de sidste 4 år fokuseret på krydsningsavl med Limousin via projektet Fremavling af mere profitable tyrekalve, som er finansieret af Kvægafgiftsfonden. I projektet har vi anvendt flere af de parametre, som også bruges i ren racet avl. Genomisk test, rygscanning, embryoner og myostatin. Resultatet er tyren Bingo. Han kendetegnes ved fødselsvægt på kun 36 kilo. Hans rygscanning viste 125 cm, hvor normalen er 80-100 cm, alt efter racen. Drægtighedslængden for Bingo er helt i top. Limousin-racen er normalt drægtig i 291 dage. Bingo er født efter 281 dage. Det vil sige, at han er født 10 dage før. Effekten af den korte drægtighedslængde vil selvfølgelig blive mindre ved krydsning med malkekvæg. Bingo har 9 i genomisk test på kælvingslethed, hvor racen har et gennemsnit på 7. Bingo har vækstpotentiale på 7, hvor racens gennemsnit er 2. Derudover har han utrolig flotte lemmer og et utrolig godt temperament, som er væsentligt, når slagtekalvene skal gå sammen. Bingo er helt enestående.